Så er det dig næste gang. Jamen, hvorfor gør du det her? Du blev sgu da bare smidt ned i en pool. Ned i en pool? Jeg venter på at få revanche. Ja, altså, der kunne da bare være en lille dreng, der samlede dig op, ikke? Jeg ventede i ugevis nede i poolen. Der skete ikke noget, så jeg besluttede mig for at hoppe fra pool til pool. Og så endte jeg her. Og så endte du her, hva'? Ja, og nu er jeg her. Og nu vil jeg have revanche. Du kommer med mig. Kan du regne med? 12 seconds later. Her skal du være i al evighed. Spækken, luk døren. 6.5 hours later. Jeg er kommet for at redde dig. Jeg låser døren op nu. Jamen. Jeg vidste ikke, at han gør sådan noget imod jer. Kom med mig. Hvad er så din plan for at stoppe Fishy? Fishy lover ham. Skal han opgøre ham kort? Hvordan vil du gøre det? Ja, jeg skal lige til dig. Forstår du? Vent, vil du virkelig gøre det? Garanterer jeg vel.